Mest af alt holder jeg af forskning, fordi jeg har set den kæmpe impact det har på behandlingen af mine patienter, hvor jeg som klinisk arbejdende læge kan se at nu kan vi gøre folk raske. Jeg holder også af forskning, fordi det giver mig mulighed for at arbejde sammen med yngre kolleger og se dem udvikle sig og få deres eget forskningsfelt. Det er også en personlig tilfredsstillelse at arbejde sammen med nationalt, nationalt og internationalt i netværk med andre kolleger. Mit navn er Henrik Graup, jeg er forskningsansvarlig overlæge ved afsnit for molekylær diagnostik, klinisk biokemi ved Aalborg Universitetshospital og så er jeg ekstern lektor ved det sundhedsvidenskabelige fakultet. Jeg har i mere end 25 år beskæftiget mig med viral leverbetændelse fra laboratoriet til behandlingen af patienterne. I de senere år der er min forskning gået mere over i at se på arveostandelse i leveren. Det, der giver anledning til skrumpelever. Og mine forskningsspørgsmål former sig i retning af, hvad kommer før? Man er altid interesseret i at se det resultatet her. Hvad er årsagen til det? Og når man så finder årsagen, så går man endnu et skridt tilbage. Så i virkeligheden, så har jeg bevæget mig meget baglæns øh, i min forskning. Og i dag er det, hvad man kan kalde grundforskning. Jeg er så privilegeret, at jeg har været i et forskningsfelt, og sygdomsårsagen til den sygdom, jeg har forsket i, er blevet kendt, mens jeg har forsket i den, og samtidig har man fået en behandling nu, 25 år senere, som kan helbrede næsten alle patienter. Mit bidrag til hepatitisforskningen i Danmark har været, at jeg har været med til at udvikle analyser til avanceret diagnostik af alle former for viral hepatitis. Mit mål har altid været, at vi skulle have sikre og robuste analyser men også at de skulle være økonomisk overkommelige, sådan, så alle patienter har mulighed for at få optimal diagnostik.